Jo. Jeg kunne ikke finde noget at trykke på. Oh shit, de er mange. Shit. Okay. Okay, nu er måske færdig, tror jeg. Ja. Kraften på tide, mand. Dø i dit metaldyr. Skal vi prøve at vente, eller? Det kan godt være. Vente eller vente? Okay. Hvorfor er min? Har du ult, Michael? Du er klar? Nej, jeg har brugt min ult, så jeg... Men der er også bygget tank, i stedet for... Nej, lidt... Det er dobbeltstun, mand. Dø. Ej, så skal han sgu dø. Ej, hvor er det irriterende. Ja, lige skal. Skal vi gå Baron nu? What the fuck, jeg har Lex. Jeg har Lex. Du dør, mand. Du dør! Du dør! Jeg har fucking det. DC! DC! Ja, Nej. altså, mand. Fucking hackers, mand. De smider det ud. DC. Kan vi tage den Baron nu, eller hvad? Ja, jeg skal. Grenading. Ja. Kan jeg tænke den? Ja. Værsgo. Og Jinx, hvad laver du, Jinx? Hvad hele tiden laver du? Jinx, hvad laver du? Ej, Det kom okay, der. okay. Altså, vi tager ham bare. Au. Jinx, hvad laver du, mand? Skal væk. Jeg kommer nu! Væk, væk, Fucking væk. Baron, man. Jeg har ingenting. Jinx, for helvede, mand. Så jeg skal have noget Ej, magic. det er ikke i orden. Du kræfter mig smidt og holde, mand. Okay, så. Jeg tror ikke, tager Baron på resten. Så er jeg klar til at stige. Hvad var det lige lavet der, mand? Ja. Har du ikke din trinket op? Nej. Det var Ej, faktisk... jeg synes bare, det har failet hver gang, vi har prøvet at tage den Baron. Ja, det er Jinx hver gang. Og ikke med. Ej, ved du hvad, mand. Spørgsmålet er, om vi ikke... Kan vi ikke bare lige få den Drake der om 2 minutter? Skal vi ikke bare prøve at få pushe nogle turrets og få dræbt nogle ting og sådan noget? Ej, Sådan sådan er noget. det. Sindssyg, mand. Man kan slet ikke nå at være med, altså. Pis. Ja, tak. En god wave på den. Vi bliver vågne, hvis ikke vi snart får et eller andet nu i wards op, tror jeg. Ja. Skal vi ikke bare pushe den her så smut? Jo, det skal vi. Det synes jeg. Jeg har det ikke godt med den her position. Garen er væk, der er så top. Det skal da sagtens. Godt. Vi er godt. 2 ved 4. Ja. Okay, 3 ved 4. Hold. Det er meget. Det var ret godt. Der er nok nogen, der skal sende. 50 sekunder. Det er lidt for sent. Ja, vi skal have en deroppe. Ja. Fail. Jeg har min ult lige om lidt. Splat. Hun døde! Skal jeg bare pile for hende der? Der. Ja, det er fint. En Ja, hitten. en hæb. Og så back. Back. Jeg vil have Lance. Nå, så skidt da. Jeg vil bare være en røv. Drake. Direkte på Ja, Drake. lad os få Drake. Det kunne have været ondt, Nikolaj. Hvis du bare havde sat med. Har vi... Ja, Smite. du skal da finde. Jeg har ikke smite. Ja, jeg tror, vi har. Vi skal hurtigt tilbage og Ja. defende den top ind her. Ja. Det er der en, der gør.
Jeg har ikke noget mana, så jeg tager lige den her. Første gang i hele spillet, jeg kom til at have mana. Fucking minions. Han kan sgu ikke dræbe mig om der. Jeg tror, han går efter turtle. Ja, det tror jeg. Han kan ikke tage det, men... Nej. Nej, han går efter... Pinkwater. Hey. Fang ham! Bare ud ham. Joker. Der er Sivir hernede. Jeg tror dog, hun backer nu. Jeg tror kraftigt med det hugge eller andet, mand. Flot ward. Ja, jeg rammer. Du kan også spille gerne på, hvis du gerne vil have den. 2 nede. Vi kan max med 2 mod 3, det kan vi godt tage. De burde faktisk ikke push, men det kan vi ikke rigtig få noget ud af endnu. Ja, jeg siger ikke, vi skal have noget ud af det. Jeg pusher bare, mand. Jeg søger bare farm. Garen, han skal tage og skynde sig lidt derinde. Jeg vil blame Garen for det her. Hvorfor? Kraftigt der, altså. Det er hans skyld. Ej, det kræfter mig også dårligt spil, mand. Han er lukket Garen late game, det er fucking useless. Hvad mener du? Ja, plads! Hvorfor får vi ikke selv? Hvorfor får vi ikke Sivir? Det er fordi Garen ikke var der. Ja, det er Garen. Sygt. Kraften med Altså, Garen. Skal du passe på, at han kan lave pente på os, mand. Garen igen, mand. Ja. Og se, Jinx han render og troller, mand. Hold nu kæft! Prøv at se Garen. Altså, skal jeg vise, at han kan løbe dig? Ah, jeg mangler mere. Jeg skal have noget mere. Fuck, mand. Stakkels Fresh. Jeg kommer. Jeg har styr her. Hjælp mig! Oh, fuck. Ja, ham der. Han er min. Løb. Nej. Jeg pusher top op. Uld, gør et eller andet, dræb ham! Ja, og det griner han. Hvordan er de alle sammen? Kom og slås. Jeg har fuldt liv igen. Giver de ikke snart op, mand? Jeg er langt fra at tabe den her, mand. Jo, jeg er på vej. Ja, hvad mod... Sådan først. Kan I ikke komme herhen midt og hjælpe? Det er bare, at Mumu er ikke så hurtigt til at basic attack. Køb noget attack speed, for helvede. Ja. Ej, hvad er det? På dig. Jeg køber noget af det. De skal passe på med, hvad jeg siger, for jeg kan godt finde på at gøre det. Jeg skal bruge red eller blue. Blue red eller blue red. Jeg skal bare have et eller andet, mand. Jeg skal bare buffes. Jeg kan mærke, der er en her. Hvad kan du Der er mærke? bare ingen taktisk. Det er bare ind. Hold da fuck. Ej, der røg min banshees. Er du ud, dreng? Hvad fanden feeder du nu igen, mand? Okay, jeg kan ikke hjælpe jer. Men han er også færdig. Kan jeg lige hænge på der 25 sekunder? Ikke helt. Ej, mand. What? Ups. Han trak mig lige, mand.
Jeg skynder mig lidt at få til... have lidt en death cap og komme ud, mand. Lige det, to lande. Indhæb den der op igen. Jeg hører dit svin. Gør de ikke Baron? Hvad laver de? Nej, det, det ved jeg sgu ikke. det synes jeg, det var mærkeligt går. Ja, skal vi ikke se ind den her? Vi pludselig så lad os bare Vi tippe har op. 20 sekunder. Havde vi ikke fået 5 drager? Jo, men den løber jo ud. Vi kan bare tage den igen her nu. Kan man fange de der... shows med det der? Ja. Vi kan godt tage den med W. Ej, han fik blå. Det er fail. Ja. Jamen, så har jeg skottet. Og vores jungler render rundt og er ikke i nærheden, mand. Ej, jeg døde så. Ja, du rammer. Jeg tør ikke være i nærheden af mig. Ja, skal vi prøve runden, eller hvad? Jeg vil ikke bare tage bedre. Først. Ja, vi bliver nødt til at prøve at se, om vi kan. Ja. Den er water. Jeg har også 5 Baron buffs, de er rigtig fighters. Der siger han. Ja, hvor det Det er slow der, mand. 2 DC. Nu går vi altså op og ender. Jeg går op og solo ender. Jeg kunne ikke nå. Jeg troede, jeg havde en flash op til at kunne flash ind. Lantern. has destroyed an inhibitor. Nej vel? Fanden. Fanden fik vi ikke ham. Au. Bare stå her. Det er et godt sted. Okay. Ej, det er... Det er jo... Ah! Det er jo... Okay, hvem tager igen? Hvem tager igen? Hvem tager igen? Er I klar? Mit liv. Vi skal have press til endte, ellers er det ikke. Jeg arbejder på det. Fucking tryhard. Jeg står bare og kigger på Kenneth dør. Nej, Garen, det er fresh det her. Fresh. Nej, jeg kan kraftigt få lov til at spille selv, mand. Og kom Sevilla op. Sådan, så er der kædes. Med svin, mand. Au. Au. Dø, Michael. Dø. Nej. Fed flash, mand. Sådan. Det er sådan, det skal Jeg gøres. kommer tilbage med fuld liv lige om lidt. Bare giv mig lidt tid. Der skal vi bygge som last ice. Improvisere. Nasus Tooth. Ja. Den tager vi sgu. Altid godt kunne tænke mig lidt attack speed på Victor. Ja. Og så hun dør til minions. Tænk så lige en rocket ind i det der, mand. Shit med. Minions. Garen, lad det være. Det er fresh det ender. Sådan er det. Au! Dim, please, dim! Nej! Jeg brænger. Okay. Er de op? Ej.